Okay. Okay. Vi filmer nu. Okay. Velkommen til Spørg Jesper. Hej og velkommen til Spørg Jesper, ja. Jeg har fået nogle spørgsmål til en vlog, som jeg skal lave i dag. Men jeg har overhovedet ikke lyst til at lave den her vlog, fordi der er ikke nogen spørgsmål næsten. Men så er det bare godt, at jeg er så kreativ, jeg selv kan stille mig selv spørgsmål. Ja. Okay, så lad os prøve. Her har vi et spørgsmål fra Stine Werner. Og Stine, jeg gider ikke have alle de her useriøse spørgsmål. Jeg gider ikke svare på dem. Men nu skal jeg nok svare alligevel. Elsker du Bibs? Sig mig altså Bibs. Når jeg hører Bibs, så tænker jeg på Justin Bieber. Og det er jo ikke fordi jeg sådan elsker ham på den måde, men jeg synes at han laver meget godt musik og sådan. Ikke sådan rigtigt. Så hun spurgte mig om min yndlingsmad. Min yndlingsmad, det må være kartofler, tror jeg. Yndlingsgame, det er alt sammen fra Stine det her. Så hvis jeg gider ikke de her useriøse spørgsmål, jeg gider ikke, nej. Det er utroligt, man skal finde sig i det, Stine. Alle de her useriøse spørgsmål fra dig af. Jeg er bare træt i dag. Puha. Men nu skal vi i hvert fald videre mit yndlingsgame. Jeg har ikke rigtig nogen yndlingsgames mere, nej. Jeg gider nemlig ikke spille alle de dumme spil. Men det kunne da godt være, at hvis jeg kom op på 100 subs, at jeg så måske kunne lave et let's play. Hvis I er heldige og søde mod mig og stiller ordentlige spørgsmål. Jeg gider ikke. Nu kommer der endnu flere useriøse spørgsmål. Hvordan bliver man lige så sej som dig? Det er en anden, der spørger her, hvordan man bliver lige så sej som mig. Jeg gider ikke de der useriøse spørgsmål der. Jeg ved godt, jeg selv er rigtig, rigtig sej. Men du behøver på ingen måde stå her og nedgøre mig på den måde der. Så prøv lige her. Så hvordan man bliver lige så sej som mig. Altså man skal bare have de her briller her i hvert fald. Det er det vigtigste. Det er når man har brillerne på, så bliver man rigtig, rigtig sej ligesom mig. Hvem er din BFFFFFF? Jeg ved ikke hvad en BF det er. Jeg spillede engang et spil der hed LOL, hvor man kunne købe et BF-sort. Men det skal vi ikke snakke mere om nu. Jeg tror det er best friends forever. Jeg har ikke sådan rigtig best friends. Jeg har faktisk ikke nogen venner sådan rigtigt. Det er også derfor fordi jeg mest bare sidder her og bare kigger. Fordi jeg ikke rigtig har nogen venner. Nå, nu var der ikke så mange flere spørgsmål. Men så vil jeg da spørge mig selv om nogle spørgsmål. Ja. Skal lige se her. Okay, fedt. Sådan der. Okay, jeg googler lige hurtigt. Google. Okay, sådan der. Nu er jeg kommet ind på Google. Så skal vi søge på vlogs. Okay. Okay, jeg kan lige prøve at fortælle lidt om mig selv. Jeg er 15 år, og så hedder jeg Jesper. Det er derfor, siden hedder Spørg Jesper. Okay, hvad er værst? At fejle eller aldrig at prøve? Der vil jeg nok sige, det er at fejle. Og det er ikke fordi jeg selv har fejlet rigtig meget, det er fordi at jeg prøver, og så fejler jeg. Så man bliver nødt til at prøve, og så må man fejle, eller så må man få succes. Og sådan er det. Hvis livet er så kort, hvorfor gør vi så mange ting, vi ikke kan lide, og kan lide så mange ting, vi ikke gør? Nå, okay, jeg tror, de mener, at hvorfor det er, man gør så mange ting, som man ikke kan lide, og hvorfor man gør så mange, og hvorfor man ikke gør de ting, man kan lide. Det ved jeg ikke, fordi jeg gør kun de ting, jeg kan lide. Og sådan er det. Og det er simpelthen sådan, det er. Sådan det. Når alt er sagt og gjort, vil du så have sagt mere, end du har gjort? Jeg ved faktisk, jeg vil hellere, nej det vil jeg ikke sige. Jeg har gjort de ting i mit liv, som jeg skal nu. Nu er det vigtigste overstået.
Så nu kan jeg godt bare læne mig tilbage og gå på pension. Og sådan er det. Så står der her. Har du en kæreste? Nej, det har jeg ikke, og det skal jeg heller ikke. Fordi det som der sker, når man har en kæreste, det er kys. Og så bliver det sådan noget, og så gider de ikke være kæresten her. Fuck dig. Så står de bare mega uvenner, og det gider jeg ikke her. Nu vil jeg bare have rigtig mange gode pigevenner også, og så bare være gode venner med dem sådan. Fordi det kan du sagtens jo stadigvæk, men uden der er noget mellem jer, sådan kæresteagtigt og seksuelt, så kan man bare godt være venner. Sådan er det. Altså så ved jeg godt, at det kan godt være noget andet med en kæreste, fordi der kan man sådan, men jeg har bare ikke behov for det, som tingene ser ud lige nu. Det er faktisk bare det, jeg vil sige frem til. Jeg har ikke behov for en kæreste, men jeg har behov for at have nogle venner, som ikke altid er de der drengerøve. Og sådan er det. Nu er der en eller anden idiot, der skriver til mig. Sådan. Vi fortsætter lige her med den her spørgsmål der. Okay, vil du hellere have mindre at lave, eller mere at lave? Er det du virkelig nyder at lave? Jeg ved ikke helt, hvad jeg egentlig nyder at lave. Jeg gør det, som jeg kan lide, og det prøver jeg at gøre så meget, som jeg prøver at fylde min hverdag op med det, som jeg kan lide, og sådan er det. Og sådan vil det altid være, og sådan skal det bare være. Og sådan er det. Altså det er en V-log det her, og jeg stiller mig selv spørgsmål. Det er utroligt, at I ikke kan komme med nogle seriøse spørgsmål derude. Jeg gider ikke alle de der useriøse spørgsmål. Som for eksempel, er du bøse? Er der nogen, der spørger? Og jeg er ikke bøse, hvis der er nogen, der spørger mig. Jeg er faktisk slet... Altså, jeg ved jo ikke, om jeg er bøse, fordi jeg har jo ikke prøvet sådan at være seksuel med en kvinde. Men det tror jeg godt nok ikke er. Fordi hvis I lige har prøvet at se på mig, så ligner jeg ikke en, der er det. Godt. Så tror jeg bare, vi stopper den her. Moin.